Hej Katrine og Ejgil. Hyggeligt at møde jer. Skal vi lige sige hej med corona-håndtryk, som er fødderne? Er det noget med, at I er de eneste børn i Danmark, der kan blære sig med at have stork derhjemme? Ja, det er meget, meget vildt. Jeg kigger på fuglen. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Lige om i baghaven. Nej, nej, hvor vildt. Sådan derop? Ja. Hold op. Hvordan kan det være, at I har en stork i baghaven? Jamen, det var jo egentlig sidste år, der begyndte det med, at vi havde en meget gammel storkerede. Den skulle egentlig have været ned, men så kom der så et storkepar, og så lige pludselig så skulle den ikke ned mere. Ja, fordi nu er stork i den. Ja. Hvad tænker du om det, Ejgil? Jeg tænker, det er fantastisk. Ja, det er ret fantastisk, fordi storken er en meget sjælden fugl i Danmark. Men det har den faktisk ikke altid været. Storken kom til Danmark omkring år 1400. Og engang var Danmark det land i Europa, hvor der boede allerflest storke. Men i løbet af 1800-tallet blev mange af de områder, som storkene boede i, lavet om til steder, hvor man kunne dyrke korn. Det betød, at storkene ikke kunne finde mad, og så gad de ikke at bo her. Men nu er storken altså begyndt at komme til Danmark igen. Lige nu er der 3 storkepar, som ligger æg i Danmark. Og hvis man spørger organisationen storkene.dk, som hjælper storkene i Danmark ved for eksempel at sætte reder op til dem, så er det blandt andet på grund af klimaforandringer, som har givet mere regn og varmere vejr, at storkene er kommet tilbage. Men hvordan kan I vide, om der er æg i reden? Altså, den er jo rimelig højt op. Man kan jo ikke bare lige kigge ned i den. Nej, men til midt, hvis de har simpelthen sat et kamera op, som der livestreamer. Ja, så der er bare live-tv fra jeres storkerede. Og hvor lang tid i løbet af en dag bruger du på at kigge på den livestream, Michael? Cirka 5-4 timer. Vi fodrer dem også med fisk hver dag. Okay, kan vi gøre det? Ja. Så lidt ligesom, at man fodrer sine kæledyr, så fodrer I også jeres stork. Lækkert, ja. Eller hvad? Jamen må det være for storkene. Så nu er der fisk, og hvad skal der så ske? Ja, så venter vi på, at Kjell og Yvonne, de skal komme op og spise det. Kjell og Yvonne? Ja. Hvorfor hedder de det? Fordi at vi kan rigtig godt lide Olsenbanden. Og når man har stork i baghaven, så bliver man også storkefan. Katrine, hun er begyndt at lave storkeperleplader, som er ret populære. De bliver ret hurtigt udsolgt. Det er slemmest i weekenderne, fordi der har folk tid til at komme ud og se stork. Men det var mega hyggeligt at komme og besøge jer og se jeres storke. Og jeg kan blive ved med at se dem på den der livestream. Ja. Tak fordi I viste mig dem. Det var så lidt.